Warning, fodvortreklame. Hej. Jeg havde min betændte fodvort. Her, du kan godt få lidt. Du har lige blevet smittet af min betændte fodvort. Nu får du også en. Men jeg vil ønske, der var noget creme, så jeg ikke havde det her. Du skulle have gået til fodvortebutikken. Mor, vi har fået nogle vi har fået nogle prikker på foden, og vi ved ikke, hvad det er. Prøv lige at kigge. Hvad fanden? Det er sgu nogle fodvorter, det der. Er de betændte? Selvfølgelig er de det, når de er gule, ikke? Nej, mor. Vi har fået nogle cirkler på foden. Hvad er det? Det er sgu nogle fodvorter, det der. Er det betændte? Selvfølgelig er de det, når de er fucking grønne. Nå, det er derfor, vi kan ikke se vores fødder, når vi går. Det er derfor, det er camouflage. What du hænder, bro? Du skulle have gået til fodvortebutikken, sådan der listen. Så skal du smages listen. Lige her. Du kommer bare op der. Wow, det virker i 24 timer. Wow. Det var derfor, du skulle have gået til os.